Velkommen til NFT og kunst. I dag vil vi kigge på, hvad en NFT er, hvordan den fungerer og hvorfor den tilføjer værdi for kunstejere. Du vil se, hvordan NFT kan beskytte kunstværker og endda øge deres værdi. Forestil dig, at du har et unikt kunstværk eller et sjældent frimærke. Selvom der kan være andre frimærker af samme slags, er hver enhed stadig unik i sin egen ret. Det er det samme med NFT, men det er for ting, du ser på en computer eller en mobiltelefon, såsom et digitalt billede eller en video. Selvom folk kan lave kopier af dit kunstværk, beviser NFT'en, at du ejer originalen. Det er som at have et certifikat, der siger, dette er mit. Når du køber kunst, er det som regel fordi du elsker, hvordan det ser ud og vil have det hængende på din væg. Men kunst er mere end bare dekoration. Det er også en investering. Mens du nyder det i hverdagen, kan kunstværkets værdi stige over tid og gøre det til en værdifuld aktiv. I modsætning til andre investeringer, beriger kunst dine omgivelser, samtidig med at det har et økonomisk potentiale. En NFT kan være et kunstværk i sig selv. Den kan være et digitalt kunstværk eller en video, der kun kan nydes gennem et skærm. Men en NFT kan også være knyttet til et fysisk objekt, som et maleri. Når du køber et fysisk maleri, fungerer NFT'en som et digitalt certifikat, der giver dig ekstra sikkerhed. Når du køber et fysisk maleri med en NFT tilkoblet, er det som at få et ekstra lag af sikkerhed. Du kender nok det papircertifikat, der beviser, at kunstværket er originalt, men NFT'en fungerer som en digital backup, der ikke kan mistes eller kopieres. Hvis dit kunstværk nogensinde bliver stjålet, kan NFT'en bruges til at bevise, at du er den retmæssige ejer. Da NFT'en gemmes digitalt og ikke kan ændres, gør det svært for tyven at sælge kunstværket som et originalt. Selvom nogen har lavet et falsk papircertifikat, bekræfter NFT'en, at dit kunstværk er det eneste originale. I NFT-filen er der et register over alle tidligere ejere, så fremtidige købere kan se, at NFT-ejeren har det ægte kunstværk og kender værkets ejerhistorik. Denne ekstra sikkerhed kan øge videresalgsværdien af dit kunstværk. Købere føler sig mere sikre ved at vide, at kunstværket er ægte, og at de kan spore værkets historie, hvilket gør det til en mere attraktiv investering. Desuden, med NFT'en knyttet til, har du muligheden for at sælge kunstværket for almindelig valuta eller for en digital valuta. Hvis værdien af de digitale valuta stiger mere end kunstmarkedet, kan du potentielt tjene endnu mere ved at sælge gennem en NFT-markedsplads. Dette giver dig fleksibilitet. Ikke kun får du glæde af den øgede værdi af kunstværket, men du kan også drage fordel af den stigende værdi af digitale valutaer. Lad os tage et øjeblik til at forstå, hvordan den digitale markedsplads fungerer. Når vi taler om digitale valutaer, bruger vi ordet krypto. Kryptovaluta er et andet navn til digitale penge, og ligesom i aktiemarkedet kan værdien af disse valutaer svinge op og ned, alt efter hvor mange mennesker, der køber eller sælger dem. Værdien af disse digitale penge kan også ændre sig i forhold til traditionelle valutaer. Du har mulighed for at tjene penge på et kunstværk, der er linket til en NFT, fordi værdien af NFT'en kan stige, hvis flere ønsker at investere i det digitale marked. Dette betyder, at NFT'en potentielt kan øge kunstværkets samlede værdi mere, end det vil på det traditionelle kunstmarked. Der findes mange forskellige typer af digitale valutaer, såsom Bitcoin, Ethereum eller Matic fra Polygon, blandt mange andre. Og dem kan man handle med gennem sin digitale punkt. Hvis kunstneren tilbyder en NFT koblet til kunstværket, skal du blot downloade en digital punkt-app som Coinbase Wallet, MetaMask eller Trust Wallet. Det er ganske gratis. Kunstværkets ejer overfører derefter NFT'en til din wallet i en proces, der er enkel og sikker for alle de involverede. NFT tilbyder en moderne måde at beskytte og verificere digital ejerskab på. De giver ro i sindet, da du ved, at dine digitale aktiver er sikre og autentiske. Tak for at du så vores video om NFT og kunst. Vi håber, at denne video har givet dig en bedre forståelse af NFT og fordelene ved at have den knyttet til et kunstværk.